VSP-inspektionssystem. Et unikt modulopbygget system til stort set alle visuelle inspektionsopgaver. Inspektionskamera, videoendoskop, videoboroskop, rørkamera, enhed til lokalisering af punkter. Alt sammen med et enkelt system og en samlet driftslogik. Kontrolenhed, VSP Control. Kontrolenheden er kernen i hele VSP-systemet. For hvert tilsluttet modul fungerer kontrolenheden som en billeddannende enhed med en samlet logik for alle kontrol- og funktionsindstillinger. Til inspektion af spildevandsrør, ventilationskanaler eller skorstene, kan VSP Control nemt kombineres med VSP-R30 skubbekabelrullen. Det 30 meter lange skubbekabel er glasfiber forstærket og kan bøjes 90 grader til rør med en diameter på 135 mm eller mere. En metertæller til skubbekabler med delvis afstandsmåling er integreret i tromlehuset. Kamerahoveder, VSP-H. Der findes 2 forskellige kamerahoveder til brug med skubbekabel. Det smallere VSP-H25F-kamerahoved er ideelt til smallere inspektionsområder og giver et omfattende overblik med sit 120 grader synsfelt. En medfølgende styrekugle med integrerede ruller hjælper med at centrere kamerahovedet og løfter det over gulvrester. VSP-H41M-kamerahovedet kan drejes 360 grader og svinges 180 grader under inspektionen via styreenheden. Et kuppelbeskyttelsesbord kan bruges til yderligere beskyttelse af kamerahovedet. En radiosender til lokalisering af kamerahovedets position fås som tilbehør. Sendersignalet kan optages med en passende modtager. På den måde kan et beskadiget område lokaliseres med stor nøjagtighed. VSP centreringshjælp. 2 centreringshjælpemidler i forskellige størrelser fås som tilbehør til hurtig inspektion af længere rørsektioner. Disse rullevogne med 3-punkt saksebenchassis kan justeres trinløst til rørdiameteren. Begge centreringshjælpemidler holder hele tiden kamerahovedet centret i røret og sikrer en jævn fremføring. Ekstra integreret belysning forbedrer synligheden af rørsektionen. VSP endoskop her og boreskop her. Udover skubbekabelrullen kan systemet tilsluttes forskellige endoskop her og boroskoper. Der findes 4 videoendoskop her med forskellige sondelængder og diametre. Alle videoendoskop her er udstyret med et kamerahoved, der kan vinkle kontinuerligt i alle retninger og styres via joystick. Der findes 4 boroskopmodeller med forskellige brugbetykkelser og versioner med front, side eller dobbeltvisning. Juster lysstyrken og aktiver optagelse af fotos eller videoer på håndtaget. VSP, det modulære system til omfattende visuelle inspektioner.